jeg kan få mine idéer igennem. Noget af det, som man snakker meget om her i Israel i den her valgkamp, det er, at vi i udlandet udelukkende tror, at israelerne går rundt og er besatte af deres sikkerhedssituation, deres udsatte sikkerhedssituation, fjendtlige mennesker på alle sider af grænserne af det her land, og det kun er det, de sådan ligesom går op i. Men noget af det, som den her valgkamp jo har fortalt, det er, at folk her i landet også går utrolig meget op i de sociale forhold. Der er stor bekymring i Israel for, at der er voksende klassemodsætninger og forskelle på rige og fattige. Og det er sådan et problem, som Netanyahu på en eller anden måde synes, han er for fin til at beskæftige sig med. Det føler han sig hævet over. Og det er jo noget af det, som man tror gør, at Herzog og Arbejdertid og Tzipi Livni måske står en chance for at vinde. For de har jo ligesom henvendt sig til de problemer. Ja, ligesom det seneste valg, man havde i 2013, der handler det faktisk rigtig meget her i 2015 om de sociale problemer. De store protester, der startede helt tilbage i 11, har man ikke glemt endnu, fordi boligpriserne er stadig skyhøje, navnlig i Tel Aviv, millionbyen, hvor det er helt umuligt at komme ind på boligmarkedet. Og det, som oppositionen altså virkelig slår på og har hævet økonomiske folk ind, som Netanyahu tidligere har beskæftiget, men som ikke rigtig følte, der skete noget under ham, de er kommet over til oppositionen nu, og det er virkelig noget, de slår på, og det lader til at have tag i vælgerne. Og så til allersidst skal vi nok lige alligevel ordne det sikkerhedspolitiske, fordi man skal nok ikke, er der mange, der siger, tro, at der kommer sådan en eller anden form for radikal ændring i israelsk udenrigspolitik, hvis stadigvæk, for vi vil sige, der kommer en ny regering. Der vil blive nuancer, der vil være nogle initiativer, men hvor dramatisk vil forskellen blive? Kan du ganske kort forsøge at sige, hvad dit gæt er på det? Altså, jeg tror, vi vil se en markant ændring. Noget af det, de har meldt ud, og som vi tidligere har nævnt, det er jo, at Arbejderpartiet og Livni, de vil indkalde til nye forhandlinger med det samme. De har også talt om en mulig fastfrysning af bosættelser, noget som man tidligere også har set. Men jeg tror ikke, at de vil gå ud radikalt og ændre det lige med det samme, men de vil indkalde til forhandlinger, og det er nyt. Nye toner. Og noget af det, de sidder og diskuterer derinde i den store synagoge for engelsk, for en hel masse mennesker, som er kommet, engelsktalende israelere, som ikke er helt stive i britisk hebraisk, og de sidder derinde og diskuterer det, og vi skal høre lidt mere senere i aften fra dem, der deltager og sidder og snakker derinde på mødet med de interesserede vælgere.